Altså, det er vi slår en naklig intro her. Men fuck kommer jeg herud? Okay. Vi skal så spille det ord i søjde. Jeg har klædt igennem. Okay. Magic. Sort magi. Så elite. Okay. Det var mærkeligt intro, ja. Jeg skal så spille GTA, og jeg skal køre nogle racer, og jeg skal bare alle de der channels. Og hvis jeg gerne vil få det at vide, at jeg selv startede det her race, fordi da jeg gik ind på min telefon og så der var nogle jobs eller et eller andet, så var der kun Team Deathmatch, og Team Deathmatch, og Team Deathmatch. Og jeg skulle lige ham der. Og det her, det er kun en af mine biler. Oj. Skal vi til at bruge sort magi igen? Eller, det burde faktisk med at være Guds magi. Så jeg lige, hvor lyst der blev. Hvor fint. Jeg aner ikke, hvorfor jeg tog på mobilen til det her race. Det skal da få langsomt og god til at drift. Men jeg har jo ikke noget motor på den, jeg er ikke opgraderet, eller jeg har ikke pimpet den til, hvordan den skal se ud. Synes jeg bare sådan rigtig humoristisk at gøre det. Er det også et ord? Humoristisk? Og man kan ikke se mit hoved. Altså sådan noget, som jeg så spiller ligesom Lasse Vestergaard igen. Så kan man så deres hoved, og spiller. Nej, det vælger jeg ikke, fordi jeg kan ikke lide, at folk kan se mit hoved, når jeg så spiller. Jeg synes nok, det er mærkeligt, når jeg er en YouTuber, og jeg skal lave videoer, hvor folk kan se mig. Men bare sådan en stand-up, så synes jeg ikke, det er ret. Lige meget. Lad os vinde det her race, så er vi på en trælle. Come on. Sådan lyder bremsen nu om dagen. Shit. Kommer der nogen? Okay, det er bare for at være ondt. Så ved jeg godt, at jeg får ikke til nogle penge, fordi jeg kører resten af ræset. Bare for at være ondt. Og jeg sejler vildt dårligt, fordi jeg blev ved med at flyve over kanten. Der er en eller anden megatyp, der bare hedder et eller andet NKC 2003. Jeg hørte det noget. Jeg hedder Dille 2006. Kommer der snart nu? Jeg kan ikke lide, der er den alarm. Jeg bliver ved med. Nu tager jeg lige sted. Og ved du hvad jeg hader? Når folk siger, at det der dæk, der hedder hjul, det er ikke et hjul. Et dæk og fælge bliver sat sammen, og så altså bremsen og alt det bliver svejset sammen og lort, så bliver det fandme til et hjul. Forstå det. Bare monteret det. Wow, det er monteret på samme tid. Jeg har lyst til noget fjolstrækket, så er alle monteret. Eller sekshjulstrækket. Eller et voldsigts hjulskud. Wow, hvor er det dårligt sagt, hvad er i midten? Først sprang lige fra en eller anden by. No! Det der var en syg slutning. Fanden skal... helt seriøst. Ej, hvor er det bare dårligt til at filme. Ja, jeg er bare ikke en god filmer. Fuck, nu ser jeg mine fingre foran. Ja, han siger også dårligt lavet. Han holder sådan der for øjnene. Ej, jeg kom på den sidste.
Og han tjente 21.310. Fuck. Har du en sjov en faggot? Det var dårligt til at filme det halve, kan være nok. Okay, ved du hvad? Jeg vil bare sige rigtig mange tak, fordi I så med den her video. Den er rigtig dårlige video. Og så vil jeg bare sige,